Velkommen til mit mixtape, drenge. Hvem der her? Det er fucking lit. Og Polen, han er noget shit. Oh. Hvem der, han er sej, er en steg langt bedre end dig. Bygger spyd ud af bag, hælder kold hævet dig. Og hvis det ikke nu er nok, kan min pik knap være på en tomme stok. Oh. Og piger siger aldrig nej. Skurt, skurt! Pisse af fra mit trackhame, hvad fuck laver du her? Altså din shitty beats med over til SoundCloud. Hvad fuck står du på mit track og praler? Skønt du kalder dig selv for neandertaler. Men nu er det de store dreng der taler. Og når TDC betaler er der slet og ingen kvæler. Yeah. 130 kroner timen optjent gennem dogenskab og Netflix streaming. Slipper for at sidde og chit-chat med en kakadu. Slipper for at knokle dag og nat, ingen bonus. Slipper for at høre, jeg er så fucked up lige nu. Og hvis du træt af shitty rim, kan du altid spørge FedEx til sammenligning lyrisk shitty. Men hælder, hvis du troede mit rap var kold, vil jeg ikke holde tilbage. Det er tid at ty til vold. Jeg serverer ikke langkål, men brutale slagsmål om et kval dig og kål. Et præcis slag mellem fortænderne. Braget ekoer ud til forstæderne. Og ligesom fuckboys en ballet, tager det 10-typisk spadestik at fjerne en vandpik. Begravet ud i skoven, efterlader jeg dit minde hos campingvogn og fiskerovn. Når du ligger mellem træer, graver jeg min egen grav, så det ikke bliver værre. Yeah, så jeg ikke skal kromitere at høre de tomme blære med autotune som share. Men hælder, så skal du vide, det er bare shit i tid. Selvom jeg gav dig de to timer, ikke engang overgå bønne rimer. Du kan gælde. Sikkert jeg var færdig, ligesom tonnerne i havet mellem Malibu og Kærl. Dit rap er som et dårligt lappet gummibåd. Ingen rød tråd, floden henter dig i havet våd. Mit rap er som en jagt, pengene hjemmebragt. Til perfektion til smagt, yeah, så er det sagt. Stort dyr og yndig, helt usikkerlig. Et pompøs smykkeskib, bare viser op i magt. Og jeg har mit på det tørre, mens du bliver nedlagt. Mine rim giver mig killstreak harrier, der bombarderer hamder. Ikke ligesom en terrier, så du ikke startede før Mr. Pandaria. Så havde du måske en smule evner.